Stikke det gratis midt om. Og hvorfor gør man det? Spiser dem her? Ja. Det gør man, fordi der er masser af proteiner i. Og på et tidspunkt så har vi jo ikke mere kød tilbage. Ja. Så bliver man nødt til at spise. Spiser man bare med velbehag? Midt om? Ja, vi har nogle opskrifter her. Okay. Er der andre instinkter, man kan spise? Ja, vi har nogle her. Vi har nogle, her der er nogle, hvad hedder sådan nogle, græshopper og forkyllinger. Og forkyllinger? Ja. Og hvad er det dem her? Det er vist også nogle melorme. Jeg ved ikke rigtig, hvad det her er for nogle dyr. Nogle græshopper, tror jeg også. Det er en form for græshopper, tror jeg. Ja, det tror jeg. Sådan en lille græshopper. Det ser spændende ud. Ja. Hvad med de bolcher? De er ikke nogen græshopper i, vel? Jo, du kan også få en græshopper. Ja, der er dyr i. Okay. Ja. Forskellige små insekter. Er det en forening, I står for? Økolariet. Økolariet, Det er ja, okay. et videns- og oplevelsescenter inde i Vejle. Hvor man snakker om nogle forskellige ting og miljøet og alt sådan noget. Det lyder spændende. Ja. Tak.